Vi fortsætter nu udsendelserne til klokken 21 med en afdeling danske romantiske sange. Velkommen til de ærede brugere af Eurosong TV. Ja, hej med jer. 11. program. Det er 11. program, og vi laver den her udsendelse, og så laver vi en mere i år. I år. Og så går vi også i gang med 2012. Uha, en lille cliffhanger til næste år måske. Ja. Og vi er jo allerede i gang med 2012, kan vi jo faktisk sige. Ja. Der buller os godt rundt omkring i Europa. Og det skal vi se på nogle, det skal vi nogle se korte, på nogle korte nyheder lidt senere. Ja. Vi skal kigge tilbage på... Det bliver 1974 den her gang. Og med det store tilbageblik. Der er mange, der gerne vil se ABBA sejr på en eller anden måde. Mm-hmm. Den arbejder vi lidt med her. Så. Og Børne Grand Prix skal vi også lige have lukket. Der er lige noget Børne Grand Prix, der skal overstås. Der er et kæmpe program i dag. Velkommen til.